Vi skal i gang med den næste blok. Den næste blok består af burpees. Den består af lunges, hvor vi skal lave op og lave et lille spark. Så er det mountain climber, hvor vi krydser under her, og så har vi en rygbagudbøjningsøvelse. Så vi kører det samme koncept med en pulssekvens, en styrkesekvens, puls og en styrkesekvens. Så sørg for at holde de der pulssekvenser oppe. Vi tager 3 runder, og når vi er færdige med den her blok, så har vi kun en blok mere. Så vi er klar om et øjeblik. Jeg sætter lige uret her forfra, så den tæller ned. I har 10 sekunder til at gøre klar, fordi vi nu selvfølgelig ikke går glip af noget. Så sørg for at starte på 1, og der er 4 sekunder til, vi har en burpee. 3, 2, så vi har lidt mellemrum imellem benene. Vi spænder op i maven. Vi kommer ud her. Løfter os godt op. Så det var her, hvor vi skal have pulsen op. Hvis nu man synes, at den her den er lige hård nok. Hvis for eksempel det kan være din ryg. Så i stedet for at komme helt ud i en planke, I fortsætter. Og komme helt ud i en planke, så kan man stoppe med lidt bøjet ben. Så I ikke kommer helt ud og strækker ud i lænden. Eller man kan køre ned og gå ind, løfte op, og man kan også gå ud. Så prøv at finde jeres alternativer. Så er der 8 sekunder tilbage. Få pulsen op. Trækker vejret ind. 3, 2 og den sidste. Så er vi klar. Lunges op og spark. Få jeres mave godt aktiveret, så skal jeg nok vise alternativ undervejs. Jeps, gør jeg stille og roligt klar på 5 sekunder. 4, 3, 2 og så kører vi ned og bøje, løft op og sparke. Så den her kan sagtens erstattes af en almindelig lunges. Husk, I skal træde bagud, langt mere aflastende for jeres knæ. Og hvis I har overskud til det, så får det lille spark på, så vi får maven ind, og vi også får trænet lidt balance. Så løft jer godt op, hold nakken lang. Sørg for at træde så langt tilbage, så I har knæet bag tåen. Så I skal have cirka sådan et lodret underben. Så løft op 10 sekunder. Og hvis man har lidt overskud, så får man lige lidt arm på. Og 4 sekunder. Hold hagen inde. Løft op. Jeps, pause. Så er vi klar til mountain climber cross under. Det vil sige modsatte knæ skal over til modsatte albu. Og vi gør os klar på 5 sekunder. 4, 3. Husk at kigge ned. Så kører vi knæ til modsatte albu. Spænder i maven her, slapper i skuldrene. Generer det her et skulderbælte. Rundt i skulderen, så kom ned på underarmene. Og gør den samme øvelse. Så hold tempoet her. Og så er der et par enkelte støtter, jeg godt kunne finde på at sige. Hold numsen nede. Så det husker I lige. Ikke noget med at stikke numsen op her. Ned og aktiver jeres mavemuskler. Holder tempoet. Kigger ned, det er kun mig, der kigger op. Jeps, 8 sekunder. Træk vejret, pust ud. Spænd ind i mavemusklerne sidste. 3, 2, og kom hele vejen ned og ligge. Ah, det betyder, at vi slapper af. Så er vi klar her med hænderne under panden. Ah, få luften lidt ind her. 5 sekunder, til vi starter. 3, 2, og så kører vi. Spænder i ballerne. Sørg for, at I kigger ned, når I løfter overkroppen op. Så er det ikke jeres hoved. Det er jeres baller, der spændes, og jeres rygmuskler, der aktiveres. Hvis det er for meget også at løfte benene, så fortsæt bare med fødderne i gulvet og kig ned. Er det for meget her, eller generer det et skulder? Tag armene ned langs ved siden, men stadig op og samle skulderbladene, så vi får aktiveret musklerne mellem skulderbladene. Vi skal mærke det i rygmusklerne, i ballerne og mellem skulderbladene. Og så er der kun 5 sekunder tilbage her. Løft op og træk vejret ind, hvor der er plads. Pust ud. Jeps. Så er vi så heldige, at vi er tilbage til burpees igen. Øvelsen, vi alle elsker og hader, den tager fat i hele kroppen. Så hold jer kørende. Der er 4 sekunder, til vi får lov. 3, 2, og så er det nu. Hop godt op. Stem ud. Træk vejret ind. Igen. I kan gøre rigtig meget for hoppehøjden. Så jo højere vi kommer op, og laver det som sådan en eksplosiv bevægelse, jo mere får vi også pulsen op. Vi har stadig den lange nakke. Vi spænder i maven. Husk på, at man kunne gå ud og ind. Og skifte til det andet ben. Jeps, eller lad være med at komme helt ud i den strakte. Så kig ind i spejlet en gang og se min lænd. Ikke noget med at komme ned og hænge. Ikke her. Så er der 5 sekunder mere. Løfte, pust ud. Jeps,
Og så er vi klar til lunges. Ryggen ret. Slap af jeres skulder. Lav lidt mellemrum mellem benene. Og husk at træde godt tilbage. Så er der 5 sekunder til. 4, 3, 2. Og kør. Sænke ned. Op, spark. Spænd jeres mavemuskler. Eller her, hvor vi bare træder tilbage. Det kan være et udmærket alternativ, hvis man synes den anden, at der er lidt for meget at holde styr på. Så det vigtigste, husk på det, kom godt tilbage. Og hver gang I sætter hæl lige her, så skal det gå lige ind. Det bom bom. Så brug den til noget andet, end kun at sidde på her for tiden. Så er der tæt på at være 10 sekunder tilbage. Spænder i maven. Holder tempoet. Pres den hæl i. Brug de baller. 2. 1, og så er vi klar. Mountain climber, cross under. Så en god forspænding i maven. Sørg for at have den lige linje under jeres skulderbælte. Til aflastning af skuldrene. Der er 4 sekunder tilbage. Kig ned. 2, og så kører vi. Så grunden til, at vi kører over til den modsatte albu, er for at få de skrå mavemuskler lidt mere i spil. Vi har stadigvæk den lige linje. Vi husker på, at vi ikke er heroppe. Jeg ved, det kan være fristet, men det giver altså ikke det samme. Så kom ned her. Træk vejret på det ene ben. Og pust ud på det andet ben. Løft jer væk, så I ikke kommer ned og hænge her. Løft jer op. Se stolt ud, det bør I være. I er fuld gang med at gøre det en lille smule bedre for jer selv. Så er der kun 10 sekunder tilbage. Og vi kører de sidste 5 i hus. 3, 2, og kom ned og læg på maven. Ej, det var lige en squat ekstra. Så er vi klar. Hænderne under panden. Og så er vi. Spænder vi op i ballerne. Det kan vi lige så godt gøre nu i bækkenbunden. 5 sekunder. Så er vi klar. 3, 2, og kigger ned. Op og løfte. Lang nakke. Løfter med den ryg. Og de baller. Eller her, hvor man løfter. Kun op, hvor fødderne bliver nede i gulvet. Eller måske, hvis det generer ryggen, og løfter både overkrop og underkrop. Løfte det enkelt ben ad gangen op. Trækker vejret ind. Sænke ned. Pust ud. Og måske den her til aflastning af skulder og nakke. Man kan jo godt starte et sted, og så slutte et andet sted. Bare jer i gang. Så er der kun 7 sekunder tilbage. Luft med ind, når I løfter op. Pust ud. 4. 3. Ikke stop før tid. 2. Og op igen. Ærgerligt, men sandt. Sidste gang burpees. Så vi er klar. Der er kun 5 sekunder, vi kan næsten ikke vente. 4, 3, 2, og så kører vi sidste runde af burpees. Løft op. Den næste er den bedste. Så hele kroppen bliver trænet igennem her. Op og løft jer. Pust ud. Og hvis der er en lille ond tanke, der kommer om i hovedet med, jeg ikke kan se jer. I see you. Så bare hold jer i gang. Træk vejret. Pust ud. Udnyt alle sekunderne. Så spænd i den mave. I bækkenbunden. Og nyd de sidste 6 sekunder. Løft jer op. Træk vejret. 2. Og desværre færdig med burpees. Vi har lunges. Retter ryggen op. Man skal stå og hive lidt efter vejret. Ja, så laver man ikke noget. Gør jer klar. Slap af i skuldrene. 4 sekunder, til vi går i gang. 2. Og nu. Ned og bøje. Op, spark. Spænd op. Kom op her. I kan nok finde en enkelt eller to, I har lyst til at sparke efter lige på tiden. Så få den der lidt aggressivitet, I eventuelt har, lidt ud af kroppen. Ved at træne. Og skabe alle de der gode endorfiner. Jeg lover jer, når I er færdige med at træne, så ser I lidt lysere på det hele igen. Så spænd jeres mavemuskler. Løft op. Så er der kun 10 sekunder mere. 2 øvelser mere i blokken lige om lidt. Så hold tempoet. Hold stilen. 2. Og så er vi nede og skal lave mountain climber. En enkelt mere af den her. Cross under. Så har vi ryg. Og så har vi en drikkepause. Bliver klar? På 4, 3, 2. Og nu. Krydse under her. Spænd i maven. Slap af i skuldrene. I nakken. Jeg håber måske,
at I lytter efter jeres yndlingsmusik med god hammer på. Jeg kunne forestille mig, at der er nogle enkelte, der godt kunne finde på at lytte til lidt 80'er musik. Spænd jeres mavemuskler. Træk vejret ind. Pust ud. Og lige om lidt har vi rygøvelse. Og så er vi 2/3 af vejen. Spænde op. Pust ud. Så er der kun 6 sekunder mere. Hold de sidste sekunder. 3, 2 og ned og læg på maven. Sidste rygøvelse her. Nyd ikke at trække vejret frit. Pust ud. 4 sekunder, til vi går i gang. 2, 1. Og løft op. Spænd i ballerne. Kig ned. Få luften ind, når der er plads i lungerne. Pust ud, når I sænker. Det er styrkesekvenserne, at vi skal have vores vejrtrækning lidt under kontrol, så vi kan fyre den af på vores pulssekvenser. Så kig ned. Spænd i ballerne. Løft jer godt op. Husk på, hvis I lige vil give op, så vil jeg pause alle sammen lige om lidt. Træk vejret ind. Lige om lidt. Det er om 7 sekunder. Løfte. Spænd i ballerne. Træk vejret ind. 2. Og drikke pause. Rigtig godt. Så. So far, so good. Skål. Vi er klar til tredje og sidste blok lige om lidt.